Og det er en sjæler, du har lavet. Jamen, han Det er kan altid en man kan sjæler. kun spille den der ene sang, Kan du der... ikke spille den i optempo? Ej, lidt med den. Okay, skal vi... Kære Anna David, du er bare for cool. Tak skal du have. Jeg var lyst til at sælge dig her til jul. Din datter, hun er formentlig... Er der lige nogle ord, der mangler? Geo, altså. Ja, okay, jeg har det. Kør. Din datter, hun er formentlig mere end en enkelt farve, yeah. Ej, mand. Det afslører du selv i se og høre. Og så, kom. Okay. Var det nu sætningen, var? Vi elsker mig. Okay. Er du klar? Ja. Jesus Christ. Vi elsker mig. Flot. Og I gør med. Ja, vi gør. Vi elsker mig. Især dig, Geo. Ja. Så, nu kører jeg igen. Kære Anna David, du er meget højere. En hvad? En hvem? En man lige sådan går og tror. Yeah. Og kære Anna David, du skriver dobbelt A med O. Er du fuldstændig fucking åndssvag? Sing! Vi elsker mig. Ja. Ej, det er en god sang, så kan jeg. I kan bare synge med. Kom så. Okay. Kom, lighter. Vi elsker mig. Nu kommer nieren. Jo, Anna David der. Jo, Anna David, du siger fuck dig. Så meget, at får lyst til at brokke mig. Du er en stjerne, men uden hjerte. Tænk på de unge, næste gang du hæver din tunge. Ikke sige fuck dig, når du i stedet kan takke vores frelser. Og sige tak, Jesus, fordi du vogter over os. Okay, så kommer ja. Geo peger, okay. Ja, okay, yeah. Vi elsker mig. Ja, vi elsker Anna David. Vi elsker Geo. Kom, en gang til. Vi elsker mig. Vi elsker Anna David. Yeah, og sidste gang. Yeah. Vi elsker mig. Vi elsker dig. Yeah, Hvor han vild nu, Vi elsker dig, Anna. Wow!